Hej alle sammen og velkommen til den her video i dag. Vi har min veninde Sara med i dag. Og vi skal teste nogle ting. Så vi har været ude og købe nogle kys. Dem her. Og så har vi købt dem her. Og så har vi købt freeze fried Skittles. Så starter vi med kyssene. Ja. Et til dig. Okay, så er det selvfølgelig pakket ind. Og det er med Oreo smag. Sådan her ser det ud efter det, man har pakket dem ud. Tier. Og jeg er fint 8. Sådan her ser det her ud i indpakningen. Og så se, hvor man skal gøre sådan her. Bro, der er kun 4 i. Ja. Jeg har set lidt. Jeg har set, hvor man skal gøre sådan her. Og så åbner den sig. Hold op. Hun har smagt dem før. Ja. Jeg har aldrig smagt dem her før. Det er 9'er. Så går vi videre til versatile Skittles. Oh my god. Skal vi bruge saksen? Hvordan fanden er du op på den? Men det kan ikke bare gøre sådan her. Jeg har. Kan man ikke engang. Sådan der. Sådan her ser det ud. Så siger vi 1, 2, 3, bon appetit. De er sure. Der står også Sour. Okay. En solid 10'er. Hvem dig? Ja. Det var alt for i dag. Vi ses næste gang.